Så det endte jo altså med en 1-0 sejr til Danmark. På Rådhuspladsen i København var en masse mennesker samlet for at se kampen på storskærm. Morten Tvegård, hvordan det resultat så blevet modtaget af alle de mange danskere, der har mødt op? Ja. Ja, det har været en fantastisk stemning, der har været herinde på Rådhuspladsen. Det er der ingen tvivl om. Jeg tror, vi har nogle billeder på der kampen, vi kan starte med at se. Der har været kanonstemning hele vejen igennem, og det er jo klart, at resultatet har ikke ligefrem gjort den fest, der var i gang herinde mindre. Bjarke Sørensen, vi talte sammen før kampen. Hvad synes du om kampen for lidt? Jamen, det er gået helt som forventet. Altså, de får et billigt straffe her i 11. minutter, men så har vi så en fantastisk målmand, som viser klasse over mere end den svenske målmand overhovedet har gjort i hele kampen. Og da vi så hurtigt op og får et mål, at svenskerne dummer sig deres forsvar, og så vi står der og bare kan prikke det, det er fantastisk. Og Stemmebånden er bare for at finde sig det hele aften, og jamen, det er fantastisk. Jeg kan ikke sige andet. Det er kanon. Hvad synes du om det stemning, der har været herinde? Jamen, som sagt, altså, stemningen har været mere end jeg overhovedet kunne forestille mig. Jeg troede allerførst, at det blev måske lidt 1-1 kamp, men altså vi går op og vinder jubilæumskamp nummer 100, vinder 1-0 på en tidligere Brøndby-spiller, som scorer til 1-0, og det er fantastisk. Ja, for du er nemlig også Brøndby-fan. Jeg skal lige høre dig. Jeg tror, vi har nogle billeder af det sekund, hvor dommeren fløjte kampen af. Lad os prøve at se det, mens vi lige spørger dig, hvad tænker du? Altså, jeg tænkte ikke særlig meget. Det var bare en stor forløsning. De sidste minutter, det føltes som 100 år en sommer, altså. Det med, at folk er stive, man og står og synger og kaster folk, eller kaster med øl og skifter lort. Og så man endelig hører dommers slutfløjt, så ser man alle hæmninger, og så krammer man folk, man ikke kender. Alt. Altså, fantastisk. Fantastisk. Var du lidt nervøs der til sidst? Meget. Vi var godt nok under pres her på det seneste, eller på det sidste. Men vi holder den hjem, og det er fantastisk. Vi er kun mere glade, og... Men svensker var også tæt på, de havde straffespark og havde flere store chancer. De havde straffespark, men som sagt, vi har en fantastisk målmand, der viser endnu en gang klasse for den svenske. Jeg kan ikke rigtig sige mig. Og nu bliver du belejret af glade fans. Så jeg tror bare herfra skal vi sige god fest til alle dem, der har mødt op. Det var godt klart. Og så lød det altså inden fra Rådhuspladsen. Der er rigtig god storskærm op, så en masse danskere kunne samles ind på den store plads.